elsker du også bare kunst? At man som menneske kan udtrykke sig i kunst, eller man bare kan nyde kunsten? Måske lidt for meget. Men bare rolig, det er du ikke alene om. Art Money er nemlig et sted, hvor kunstnere kan samles. Kunstnere fra hele verden laver en ny kunst i en fast størrelse, i hvilket som helst holdbart materiale, som har en fast værdi af 200 kroner. Du kan nemt sælge og købe din Art Money på artmoney.org.